Illegal joints. Jeg spytter det, lægger det ned på det beat. Når jeg spytter det, lægger det ned på de trommer, det er svært at begribe. For de kommer i strip, spytter det, lægger det ned. Der stykker, der ligger der ned, par stykker, der sikkert er fed. Men jeg flækker det helt smart at høre på, har noget dumt at sige. Støtter op med de der dreng fra egen slå mig sti, der bekriger hinanden med de samme familier på flugt for krig. Med de fætter kusiner, der stadig bliver undertrykt af et korrupt regime. Så jeg spytter det, lægger det ned for at drukne skrigende. Spytter det, lægger det ned for at bruge de riming blufferi. Når jeg spytter det, lægger det ned, er det det der det ægte. Ved du ikke benægte. Spytter det, lægger det ned med de bedste. Jeg er ikke svag, ikke konfus ligesom dem. Jeg drukner ikke min sorg i en rus ligesom dem. Min krop er et tempel, respekter Guds hus ligesom 5 nu til dags. Men det er hvad det er, så jeg spytter divers. Jeg spytter de værste lærer behersk. Kaos, den er kontrovers er værst. Jeg spytter diverse vers, du værdsætter for de værelse fjernt. Jeg spytter divers kan være så fjern. Forstår du? Og du ser stadig på de gader, for det mørkt og det dunket. Folk køber plader på det, jeg har fået skub det. Det er ikke nu lege længere selv, børnene er blevet skumle. Alle pakker købs nu, ingen tør spille dumme. For de ældre, for de unge involveret. Giv dem små poster til de på med noget mere. Panser holder øje med os, kører rundt i kvarter. Vær på duberne, eller få din bog konfiskeret. For folk har fået lange fingre, så loven får den lange finger. De forstår ikke, hvordan jeg har det, jeg er bare ikke den samme længere. Bare for folk glemme minder, fuck at tænke længere. Hvad gør du, når du fløjer selv din egen venner tripper, og din vej ikke er sikker? Tro mig, så kan alt ske. Du kunne blive en anden en. Raseri, knald ind, røveri, alt de løber ind, lad alt se hvad der fucking kan ske, når staten prøver at standse en Gio. Fuck Illuminati, sætte klædte operationer. På grund af min Machiavelli mentalitet, de ikke forstår mig. Står der dum i panden på mig, var du? Ikke for jeg rammer millioner, stiller jeg min træsko. Står der dum i panden på mig, strisser. Ikke før I finder beviser, for i mig, hvad vi giver dig stand for panser. Hør nu, panser. Tid og penge bruger den ikke på at uddanne mig. Fuck sviner, det uniform og civil. Ruder i lommen med din bil, helt uden hold alibi. Gør det unomler profil. Stadig natteholdet med dollarfoldet. Gader kolde, holder lav profil for panser på at få vores planer stoppet. Vestegn, partner, Kridtstein starter. Jagter min parter, som hvis vi fik Stein bakker. Panser, de vil tjekke vores dør. Træk os helt derhen og spørg, hvad jeg har med dem at gøre. Har I ikke set mennesker før? Slet ikke. Yeah. Militant mentalitet, mellemfinger musik, steps brang. Hele branchen er nervøs for din kabring. Kampklædt, men under vesten er du en skrøbelig skabning. Det er nødvendigt, for kugler sender os bort i den del af Danmark, du ikke ser på et postkort. Deres en øje ser problemerne forud, der måler drog. Tro igen var igennem deres forråd. Så hold din køb klar, men dit sind lat. Når et træk får dig fra ghetto til indsat, og fra indsat til ghetto igen. Kun omringet af mørke gør det lettere forsvinde, men lettere at blive. Håber på fred, forventer en krig. Missionen fuldført, når de henter mit liv. Så grib din chopper, når det banker på. For panser planlægger korruption som Guantanamo. Det kloge ord, som er rettet mod en dum befolkning. De fleste rappers her omkring, det er kun underholdning. Mellemfinger op. Og jeg ser dig. Deres kameralinse lyder, skjuler sandheden, for den er chopped og skruet. Lad mig brække det ned, knoglebrud. De behandler os som hunden, vokser op i kuglen. Holder min lomme og lun, jeg blød immun, fuck kommunen. Det er de korrupte, manipulerer dig ligesom narkobuler. Panser googler efter kugler, finder brændte scooter. Perker hvis du ikke er short, der kontrollerer computer. Du lukker djævlen under huden, men jeg har gennemskudt det. Så jeg slukker telefon, stoler ikke på folk. Og studenterhund, den hjælper ikke, der er ikke noget job. Alt er sort-hvidt, det hele er paradox. Han var doktor i sit hjemland, nu han bare robot. Så vi går hårdt ind, som en molotov i dit skorsten. Hvis det kikser med koben, det er paragraf 3, perker, tag vest på. Kan ikke stole på et land fyldt med techno. Så fuck dine ambitioner, køb en boks patroner. Lyt til dine indre dæmoner, begynd at pakke pistoler. Få de mønter til at boble, drop de folkeskoler. Hvis I tager nogle væk, som under bliver I sexsymboler. Tro mig, det er dagens pædagogiske informationer. Forstår du? Bitch.
det lød som vagabund, der vil bare have min parter på mig. Designer klunse, vi hugger, betaler med guld for skub og snupper de tusser der på dig. Fuck de forpulede unger, de sluger tunger, både vrede og sure kunder. Kan ikke redde som fulde unger, selv med brede hule lunger. Blodet tykker, min guld og tunger, så jeg smutter store summer på mig, for min familie skal bruge mig under. Døve smerter på at puppe døvmærker, skud til min løvehjerter, der helt ud af tøvehjerter. Stadig skytte kraven, Vestegn, København, hvor der tunneller og kælder dine venner nede i Vehavn. Er ikke med en cypher for at se hvem fuck der har det bedste vers. Men for at forklare at mit liv, det er det rene kaos. Uretfærdigt blevet lov, min brødre indespørgs. Er vi klar til krig, skal lige påmindes og konstateres. Okay. Mellemfingermusik. Yo, Steps, Benny Branco. Yo, millioner måder, millioner multiplayer. De tager dit liv for de kroner, det er derfor de observerer. Som en skydeskive i de zone, jeg kondolerer. Hvis ikke du tager dit skridt ud derfra, mundfrør. Revolutionær, mentalitet fra Tony, Lars Løkke, Pia Kær. Maskerede mennesker myrder, massakrerer. Med mindre man markerer med militante manerer. Maksimeret drama, der får de sig der selv likvideret. En løgn kan ikke leve, hvor noget Luther King engang sagde. Dit liv er spil, men du har ikke flere ligesom PS3. Fuck af siden, fucking ISO, sælger jeg golf tilbage. Har ikke tid til at spille min tid, så fuck af. Bare pille af, brødre bringer business, betaling, barbarisk besøger, besætter, bekrib, land, betonblokke, bliver blind og bringer blodbad, byen bliver brændt. Beboer, betroer, betjente blind. Barske bitter, brutale billeder, bedst beskrevet bang. Yeah, Branco, mellemfingermusik. Verden den er mørklagt, og sindet det er skarplat. Spille spillet og blive spillet som en skakbræk. Alt er vinde i et spil, når vi har tabt alt. Ingen vej udenom, alt er fremsat. Med en mentalitet, som er svær at beskrive. Fuck forretning, min bror, jeg investerer mit liv. Med en hel her af brødre, der er klar til at dø i andre løb, men det er en ære at blive. Der er ingen frygt i hans øje, ingen følelser tilbage. Vil ikke leve på en løgn, han vil dø for sin sag. Så han griber 47, men hverken for magt eller penge har han valgt at dø for i dag. Finger op! Vil det gavn med kuglegraven, er det noget vi tror vi jagter penge. Men i morgen er ikke lovet min bror, så ikke græd. Men smil når de lukker min kiste, alle smager døden. Shabab, bare vær på til det sidst, forbandet forbundet. Så krus og tanker smelter min pande. Jeg havde penge og problemer, når de elsker hinanden. Men de er nødvendige, hvem vil leve livet så elendigt? Hvem vil ikke rulle i en Benz eller Bentley? Ventlig, min unge bror, du er uheldig. Men ikke vær en slave af systemet, du endte i 5-9, alle missioner er hemmelige. Når verden den drukner i olie for ved krig. Lad mig lige snakke for hjertechippen denne gang, men fuck det der. Jeg vidste hvad hånden kunne, men ikke hvad køkken gjorde. 10 år gammel så min fætter hakke en blad på køkkenbordet. Han sagde hvad laver du? Lær bank på min dør, men den var åben fætter, hvad skulle jeg gøre? Han sagde fuck det, kom ind så, men luk døren bag dig. Jeg sagde hvad laver du fætter? Han sagde jeg ligger planer. Så han fortalte mig hvordan og hvorledes, hvordan man ikke behøver sit arbejde for at få fat i en Mercedes. Så jeg lå skoletasken stå, gik i sving og jagtede drøm. 14 år gammel med 42 lapper på lommen. Vi lavede lidt her og lidt der, var vant til hurtigt penge, så vi lavede lidt mere. Mit blæk føles ligesom blod lige nu, og dårlige minder kører rundt i mit hoved lige nu. Og alle de nætter jeg var ude, det forstod de nu. Fuck! Men finger musik!